sammen. Jeg hedder Olga, og velkommen til min kanal. I dag vil jeg gerne fortælle jer noget om moderne arkitektur i Helsingør. Så for 2 uger siden besøgte jeg Helsingør, og jeg var imponeret med deres moderne arkitektur. Det var fantastisk flot. Hamlets Kronborg fik i 2010 en ny nabo, og det hedder Kulturhus, eller Kulturværft. Og det rummer alt fra koncert, bibliotek, udstilling, teater og meget mere. Kulturhuset ligger på Herren i Helsingør og udgår sammen med et sofasmuseum og den berømte nabo Kronborg omkring Kulturherren. Kulturhuset er et intelligent hus, og det informerer gæsterne og fører dem gennem huset med forskellige digitale oplevelseplatformer. I Kulturhuset finder man en række faciliteter. Huset rummer blandt andet et stort museum, udstillingsrum, en stor og en lille teatersal, forskellige spisehuse og meget, meget mere. Så der er kulturoplevelse i massivt. Besøgerne kan få oplevelser inden for alt fra musik, show, teater, udstilling, dans, debatter, kurser og meget, meget mere. Så tak for din opmærksomhed. Det var det. I næste video vil jeg gerne fortælle jer noget om Sofas Museum. Så subscribe til min kanal. Hej hej!